Der var engang en mand, der sagde, YouTube er så tæt humor, at børn kan se skade af det. Der var engang en mand, der sagde, YouTube er blevet så shit. Selv det, du laver 1 minut lange reklamer, man ikke kan skip, ikke længere bliver en del af YouTube. Men hvad er det, hvis jeg fortalte dig? Hvad er det, hvis jeg fortalte dig? Der var et program derude, som var langt værre, end noget, vi nogensinde har set på YouTube. Et reality-program. Men ikke kun et reality-program. Det vil jeg sidde og sige. Et reality-program, der er opnået til det punkt, hvor måske skal til at genoverveje retten til ytringsfrihed. Et reality-program, der er opnået titlen som det værste koncept nogensinde skabt. Og jeg snakker naturligvis om min fede træner. Wow. Wow. Det er godt nok løbet tør for idéer den her gang. Da jeg troede konceptet med Wall-E bare var en film, men... Jeg lige fortæller jer, at dem der står bag TV3, det er et børnefilm. Det er ikke meningen, at I skal lave til et vildt koncept. Så de laver et helt nyt koncept, der hedder, de tager en tilfældig børnefilm, i håbet om alle har glemt, hvad for en film de har taget idéen fra. Fordi det er en børnefilm, så... I hvert fald er det pænt retarderet. Så skal vi ikke bare se traileren til det fantastiske program. 4 super slanke kendisser skal sige farvel til deres sunde livsstil. Selvfølgelig. Selvfølgelig er det nogle kendisser. Fordi hvis det ikke var kendisser, så havde TV3 jo ikke noget program, vel? Hvem er det, der fik den gode idé at fyre alle aberne og ansætte børn som nye konceptskabere? For det er tydeligvis, hvad der er sket. Kan I huske dengang, hvor det rent faktisk var relevant at have nogle kendisser med i et program? I ved for eksempel, man har set et eller andet film eller et andet show, hvor de er med i, og så tænker man, høj, hey, de er med et eller andet talkshow, hey, de er med der nu, hey, det er super fedt. Men nu er det bare hverdag. Nu er det sådan, at de er med i alting, så nu er det ikke sjovt mere. Der var en gang, hvor der rent faktisk sådan noget, ham kender jeg fra Bubber Spadekar. Ham kan jeg godt huske. Han var sjov. I lige måde? Jeg har det faktisk også ret dejligt. Nu er det bare overalt. Nu er det ikke noget specielt mere. Nu er det ligesom, når en YouTuber kollaber med en anden YouTuber. Det er ikke noget specielt mere. Det sker hele tiden. Og nu hvor de fyder alle aberne og antal små børn som konceptskaber, så tør jeg ikke ved på, hvad der kommer i fremtiden. Jeg glæder mig til, når de kommer op med Toy Story-konceptet op, sådan jeg skal til at snakke med levende legetøj. Den modeltynde Masha, helsefanatikeren Sara Maria, veganeren Kira og den altid unge Fætterlein. Mm. De skal nu hjælpe nogle overvægtige danskere, der har svært ved at tabe sig. Men først skal de selv æde sig tykke. Min fede træner. Vent et øjeblik. Var det ost, der du spiste? Puha. Puha. Nu er der en ko, der dør. Puha. Hvordan kan du kalde dig veganer? Koen er jo voldtaget, før der kommer ost ud af den, ikke? Det er sådan, det virker. Eller hvad? Sjovt nok at Frederik Fetterlein med, I ved. Han har aldrig med i nogen programmer. Det er slet ikke, fordi han er ved at lave Nicolas Cage, hvor han kommer med i alle programmerne, fordi han skylder en masse penge væk. Det er slet ikke derfor. Masha Wang. Uha. Var hun ikke kendt for 10 år siden, eller sådan noget? Jeg mener nu. Who gives a shit? Men jeg tror godt, vi ved, at de alle sammen er til fælles. De er alle sammen med et reality-program, de mangler alle sammen penge, og de er alle sammen lavet en evig kontrakt med TV3. Og selvfølgelig skal de spise fede først, før de kan hjælpe andre med at træne, fordi det er sådan, det virker. Det er slet ikke, fordi TV3 bare kunne ansætte en masse dygtige trænere til at træne de der fede mennesker, så de kan komme lidt ned i vægt. Nej, vi skal have nogle kendisser. Vi skal have nogle kendisser. Og hvad skal de? De skal spise så fede, ligesom i Wall-E. Bedste koncept nogensinde, og TV3, ved I hvad? Jeg har en pissegod idé. Jeg har faktisk et par pissegode idéer. Nogle ekstra idéer til jeres nye show. Så kunne vi ikke have en grøntsagsø? I ved, hvis dem som træner ikke gør det godt nok, så kan de komme ind på grøntsagsøen, og så skal de leve af grøntsager og leve af sådan ting. I ved, ligesom Robinson, man smider dem hjem, og så kommer de hen på grøntsagsøen. Er det ikke sådan, det virker? Jeg ser ikke Robinson, så jeg ved det ikke. Men i hvert fald til for en grøntsagsø, hvis det ikke klarer sig godt nok, eller træner godt nok. Hen til grøntsagsøen! Og nummer 2, det er, at vi skal tilføje noget wrestling til programmet, at vi skal have noget action med det program der. Som vi har Frederik Fetterlein, han skal simpelthen op imod den, der klarer sig bedst. Og hvis man vinder over Frederik Fetterlein i wrestling, så får man den gyldne donut. Så hvis man har den gyldne donut, så kan vi ikke bestemme ud til grøntsagsøen. Jeg tror allerede, jeg skal have konceptskaber på TV3. Og så synes jeg også, at vi skal have det Game of Thrones til det. Vi kan se, at det bliver pissekedeligt, hvis der ikke er en, der dør i hver episode. Vi skal have en tilfældig karakter for Game of Thrones, der skal med dig i, og så skal de ligesom have en sværkamp også. Og hvis de klarer sværkamp, så skal I op mod Frederik Fetterlein. Og hvis I får det, så får de en gyldne donut. Jeg synes alle sammen, det er pissegode idéer. Så TV3, hvis I lytter med, så synes jeg, at I skal tage nogle idéer her, og så... Eller tage alle idéerne, hedder det. Og så lave et perfekt program, så kan det også være, at jeg gider at se det. Og det der med, at I skal lave et Toy Story-program, det var bare en joke. Jeg mente det ikke. Men i hvert fald, hvis du lige en video her, så må du godt tage et like. Subscribe, hvis du vil se mere, og så med en fantastisk dag.
Hej, hej. Lalandia. Kæmpe for Lalandia. Kæmpe for Lalandia. Åh, okay, de kan ikke finde ud af at ramme. De er lige så dårlige til at ramme, som jeg er. Så fantastisk. Fantastisk. Wow.